Så kan de allerede skrue op der. Ja, sådan. Kom. Godt så. Vi mødes herinde. Jeg ved bare aldrig, om vi kan finde hinanden herinde. Jeg kan se, jeg fandt en. Det var ikke meget for nu dog. Det er ham der. Det er en af dem. MC Theodore. Okay. August dør. Har han rustning? Ja. Nå, feds. Ej, jeg er død. Jeg er død. Men jeg ved ikke engang, alt det her hack. Fuck! Shit! Nå. Der er han igen! Jeg kan se det her. Fuck, han er vildt god! Nej, han er, for nu kommer jeg dræbe. Prøv at se, han er vildt syg. Han har dræbt mig 2 gange sådan der. Jeg hacker! Er det ikke rigtigt? X-Bound! X-Bound! Yeah! Hvor er han af? Ja, der er en, der har mit skin. Nej, Nej, du kommer ikke derude. Nej, der er kommet en helt ny en ind. Nej, det er den så. Det er også en af dem. Jeg er et eller andet sted, jeg engang kender. Nej! Hvordan var det, du gjorde, så man kunne se det der? Trykkede. Nej, den her. Nej, den der. Så. Der kommer alt for Au, nu dør jeg. Kan du se den der liste der? Nej, det kan jeg så ikke. Au, jeg lægger ikke. Jeg kan i hvert fald ikke gå først. Så det er jo Nej, jeg bliver skudt. Okay, August, skal vi gå ind i en ny? Nej. Okay. Ja, det kan vi godt. Den er lidt nej, prøv at jeg skal lige prøve at se, om jeg kan dræbe en. Hvis du dræber bare en, ikke? Ja. Så er det sejt. Jeg tager en. Gjorde du? Nej. Se. Fuck, jeg spawnede til et sted. Jeg kan godt se, du spawnede der. Det er mig, der er her. Det er lag. Jeg tror, jeg lægger mere, når jeg flyver. Okay. Jeg tager lige liven fra, okay? Jeg bliver nødt til at skyde nu. Okay. Der stod en mand lige foran mig. Han havde slet ikke opdaget mig. Jeg havde heller ikke opdaget ham. Men så slår han mig ned. Ja, okay. Og nu står jeg. Går vi ind i en ny verden? Ja, jeg dræbte en! Vi går først. Jeg dræbte en, August! Okay, vi går først, når tiden Men der når den der tid er løbet ud. Okay, så går det er jo ikke engang tid. Det er bare sådan noget. Ja, det så kommer der kommer der nye ind. Shit, nu døde jeg. Jeg er tæt på at dræbe en også. August, skal vi ikke gå ned ind i en bane? Jo, det er lidt. Du dør. Du død! Ja, okay. August, skal gå ned i en. Og du ved godt, hvad man gør, ikke? Jo. Shit. Okay. Multiplayer. Den begyndte bare at lægge lige der. Vi tager den sammen, ikke? Ja. Den der med creeperen. Ja. August, den begyndte bare at lægge lige pludselig der. Ja, okay. Vi må også vi lige afbryde her med en... Ja, det så vi jo bare fra. Det gør vi også med det der om med her. Okay. Wow, det begyndte at lægge. Tager vi den der i midten? Hvad? Tager vi den i midten? Jamen, jeg kan ikke huske, hvordan nu det er, man gør sådan der, så man trykker på sværet. Okay, svært. Godt så. Men der for en af dem tager vi i midten. Midten? Ja. Ja, det må jeg stå hernede, hvis du kan se mig. Ja, det kan jeg godt. Godt, jeg ved ikke, hvad for en vi tager. I midten? Ja. Du tager den fast. Gik du ind i den? Yes. Så kommer jeg. Du har vildt mange pile. Nej, det er en anden en. Nej, det er en anden. Jeg står her. Vi trykker på centre. Nå, okay. Okay, det var den, vi også var i før. Kan du huske den? Ja. Det var mig. Oh my. Prøv at se, hvor mange der er. Shit. Creeper. Se, jeg sagde, der var en creeper. Lad være at slå mig. Undskyld, jeg kunne bare ikke lade være. Det er bare så sjovt. Jeg det godt. Så puster jeg. Jeg puster dig. Hvad er det? Med fiskestang. Okay, ikke engang fange de. Ja, okay, det kan jeg ikke. Jeg er i gang med at dræbe creeper. Nej, du kan ikke. Okay, jeg dræber med det samme. Altså, vi er nybegyndere, så bruger jeg heller ikke. Eller du er nybegynder. Jeg var dårlig. Ja, okay. Du er fin. Jeg er ikke ligesom alle de der andre, der dræber om bare på et slag. Ja, som andre sammen. Ja, der var sådan nogle, jeg tror, de hacker eller et eller andet. Ja, de hacker et eller andet vildt, så de får alt for mange guldliv. Ja, det er fordi, de har dræbt ingen, men de hacker, de kan slå en længere væk fra. Ja.
Det kender jeg godt. Og så har jeg også en fucking lortemus, mand. Ej, okay. Det er bare noget, mand. Ja, jeg dræbte en. Ja, nu har jeg guldliv. Nej, du lægger over mig. Jeg havde 3 guldliv. August, nu skal vi ikke også dræbe hinanden? Ja, nej. Du sagde ja. Nej. Jamen, jeg sagde ja, fordi jeg var tæt på at dræbe en til igen. Ja. Ej, der er en, hans hacker bare, han står og prøver at slå mig, men der sker slet ikke noget. Ham der, jeg dræbte, han er blevet vildt sur på mig. Han dræber mig hele tiden. Ja, jeg dømmer mig. Okay. Jeg tror, jeg løber. Jeg er lige kommet til at slå 3 i hovedet, og så bliver de nok lidt sure. Jeg tænkte, man ikke engang dør af det. I hovedet 3. Det lækker. Nu lækker jeg. Der er ikke bare gik forbi mig. Hvad sker der lige? Hvor mange gange er du død? Jeg er død vildt mange gange. Der er sådan noget på. Til at tilpasse figuren, står der kappe fra. Og så venstre arm til. Ja, det er fordi, hvis man er venstrehåndet, så kan man spille på en anden måde. Ja, jeg dræbte en til, jeg fik guldliv. Og så står der også venstre bukseben til. Og hat. Det er fordi, du kan skifte ting. Du kan sætte alle mulige fede. Du kan lave din egen mand. Og så prøver jeg. Nu har jeg ikke have rustning på. Nå, men det har jeg heller ikke. Har du ikke? Nej. Det har jeg. Nå, men det er fordi, du er en bane. Imens så ser jeg lige her. Se, hvad jeg kan. Er det ikke bare sej, jeg lister mig. Ham der, der var bedre til. Ja, jeg ramte en med en fiskestang. Jamen, jeg kan behalde. Okay, August. Nu er jeg kommet ind igen. Ej, der er en der. Kan du huske det? Det er der en til at gøre. Han bliver helt rød i hovedet, gør det der. Ej, kom, nu se. Conrad, nu se, man kan bare se verden herfra, hvis du går herind, når du er død. Så kan man se verden hernede i glasset. Hvor er ham der, det gør det der? Nej, jeg kom lige ind og døde. Prøv at kigge dernede. Jeg har set det. Man kan også se skyer. Ja, whatever. Nå, skal vi gå ind igen? Ja. Hvor er du, August? Jeg er her. Jamen, jeg kan ikke se dig over. Vi skulle have team. Se, der er en, han slår mig. Han der creeper, han lægger. Han står seriøst helt nede i den anden ende og dræber mig. Så hurtigt kan... Jeg så ikke, hvad for et våben han havde, men så hurtigt kan man ikke skyde med burpil. Nej. Der er en, der prøver at snipe mig med sin... Au! Nej, jeg bliver dræbt. Jeg er død. Det er jeg også. August, Ja. du får lige se dig selv, hvor mange pile du har på dig. Ja, prøv lige at se på mig, mand. Jeg er bare pile over i mit ansigt. Oh my god. Altså Ninja Turtle, han er også. Ninja Turtle. Ja, der er Ninja Turtle inden, der har sådan en Ninja Turtle skin. Nej. Ja, der er ham der hackeren igen. Ham der, han gør sådan. Skal du ikke spille lige i verden? Den er bare kedelig. Ja, okay. Ja. Vi skifter lige igen. Vi skifter, og nu er det den sidste, ikke? Vi tager. Ja. Og så går vi ud. Og så slutter jeg videoen her. Nå, så er det. Hvor? Ja. Husk nu, det er du skal trykke på den, og så nu er det ting. Ja, så trykker han bare tilbage. Og så lige hver. Og så husk nu trykke. Ej, jeg tror, han har været i bad. Han er sådan lidt våd. Nå, han har været udenfor. Nej, så rører jeg lige lava. Jeg er ikke inde i verden endnu. Nå, nu kan jeg ind i den. Det er den aller sidste. 2 fingre. Ej, og det er den samme som før. Ej, er det? Ja. Nej, det er jeg vel. Jo. Ej, hvor nederen. Findes der ikke flere verdener? Jo, den var i går. Ja, kan vi ikke bare tage ind i en helt ny, i stedet for den der guld creeper? I fængsel? I den der fængsel? Ja. Ja, okay.
Ja, jeg dør også nu så. Ja. Godt. Nej, men så synes jeg, vi skal... Jeg slutter altså nu, okay? Hvad? Jeg slutter min video. Nå, men så siger vi bare hej, hej. Det er Markus. Ja.